Goddag og velkommen til Tænkers nyhedsredaktion. Det er i dag den 17. marts. Mit navn er Elisabeth Munk, og jeg er jeres vært i dag. Vi lægger ud med at fortælle om situationen i Japan. Myndighederne i Japan har atter sendt helikopter afsted for at smide vand på beskadiget atomkraftværk. 4 japanske militærhelikopter er sendt i luften for at kaste tonsvis af vand over det ødelagte atomkraftværk Fukushima. Hver helikopter har 7 ton vand ombord, og formålet er at nedkøle reaktor 3 og 4 på det ødelagte atomkraftværk, der blev voldsomt beskadiget efter jordskælvet og tsunamien i sidste uge. Så sent som onsdag var en helikopter med vand i luften, men den måtte efter kort tid opgive og vende om på grund af kraftig radioaktiv stråling. Den kan dog netop på grund af den radioaktive stråling kun være i luften 40 minutter ad gangen. Forsvarsminister Toshimi Kitasaki siger, at 11 militærkøretøjer hjælper med at nedkøle radiatorerne, mens også pumper fra den amerikanske hær bidrager til arbejdet. Vi bliver i Japan, men går nu fra det ødelagte atomkraftværk til den japanske økonomi. Mens det japanske aktiemarked er faldende på grund af tsunamien og atomkatastrofen og risiko for atomkatastrofe, går den modsatte vej for den japanske valuta yen. Ifølge RB Børsen handles den japanske yen i priser, som ikke er set siden 2. verdenskrig. Det er bekymringerne om atomkatastrofen i Japan, der også har udløst et fald i kursen på aktiemarkederne og en stigning af yen. Det er forventningerne om, at den måske en masse af de billige yenlån vil blive tilbagebetalt i takt med en faldende kurs. Samtidig strækker de japanske forsikringsselskaber pengene hjem for at kunne betale erstatninger. Dollaren blev torsdag morgen handlet i 79,25 yen mod kurs 80,17 yen onsdag eftermiddag. Er Odense natteliv blevet mere usikker? Vi har sendt vores reportere ud i byen for at høre, om folk føler sig trygge eller tager særlige foranstaltninger. Føler I jer trygge, når I går her i byen, når I skal ud på diskoteker og sådan noget, efter alt det med knivstikkeri og skyderi og alt det her? Altså, vi har aldrig oplevet noget med knivstikkeri, men selvfølgelig er der nogle lidt skumle typer her. Ja. Har du nogle specielle forholdsregler, når du sådan går ud i byen? Der er ikke der skide fugle. Altså, nej, det er ikke sådan, vi går og tænker på sådan noget. Synes I, politiet er synlige nok sådan på diskoteker, hvis de kører forbi og sådan noget? De kører i hvert fald tit forbi, ja, ikke de er tit. Så. Synes I, at det vil være i orden, hvis der kom overvågning op? Nej. Altså i gaderne? Ja. Det ville da være fint, hvis det kunne stoppe, at der blev knivstikkeri og sådan noget. Hvad med visiteringszoner, som i København? Altså sådan, man blev tjekket? Nej, det ville nok ikke synes var så fedt. Det bliver vi nok på diskotekerne, jo. Ja. Altså, jeg har jo ikke sådan rigtig set noget til det, så det har ikke påvirket mig sådan yderligere. Jeg tager godt at være her. Altså, det er jo ikke anderledes i forhold til så mange andre steder, så der vil altid være det. Så nej, det gør det ikke. Okay. Har du nogle specielle forholdsregler, inden du går i byen? Egentlig ikke, nej. Okay. Synes du, at politiet er synlige nok om aftenen, sådan rundt på diskotekerne, og er de der på stedet, når man har brug for dem? Ja, det synes jeg. Og i så fald, hvis de ikke er der, så er der jo kommet mere og mere sikkerhed i form af dørmænd og sådan noget, så de tager jo over, indtil de kommer. Så, altså, jeg synes, at sikkerheden den er fin nok. Føler du dig tryg, når du er her i nattelivet efter alt det knivstikkeri og skyderi og sådan nogle ting? Ja. har du nogle specielle forholdsregler, inden du går i byen? Nej. Jo, altså... Nej, det har jeg ikke. Synes du, politiet er synlige nok på diskoteker og rundt omkring, når man har brug for dem? Ja, det synes jeg faktisk, det er. Specielt her i Odense. Jeg så faktisk en mand, der blev anholdt her før. Så jeg ser det ret tit, synes jeg. Okay. Vil du synes, det var okay, hvis folk blev visiteret, sådan ligesom de her gør i København? Nej. Vil det være okay, hvis der kom kamera rundt i gadehjernerne, sådan så de kunne holde øje med dig? Holde øje med folk? Nej, det er kæmpe modstander af. Også i København. Det er lidt for amerikaniseret, hvis man gør det. Ja, det er sådan lidt for Big Brother is watching you-agtigt. Det er jeg ikke så meget for. Hvad føler I jer trygge, når I går her i byen, for eksempel om aftenen, efter alt det med knivstikkeri og natteliv og alt det der? Ja, altså jeg tænker ikke så meget over det, når jeg går her. Okay, hvad med dig? Jeg synes ikke, det er særlig rart.
Har I nogle bestemte forholdsregler, I tager, inden I går herude? Altså, hvis vi går på diskoteker og sådan noget, så vi må ikke stille drinksene fra os og sådan noget. Synes du, at politiet er synlige nok sådan i byen og sådan noget, når I er ude og... Nej, overhovedet ikke. Hvad med, synes du, det vil være i orden, hvis der kommer overvågning op? Hvad mener du med overvågning? Med sådan kamera og... Ja. Ja, altså jeg ville få mig mere tryg, hvis jeg vidste, der var nogen, der holdt øje. Hvad med visiteringszoner, som de for eksempel har i København? Det, altså hvis, når man går på diskoteker, så synes jeg, det er en god idé. Og fra de unges natteliv til unges pillemisbrug. Nye tal fra Sundhedsstyrelsen viser, at 1.075 danskere i år 2010 har forsøgt at begå selvmord med piller med paracetamol, som for eksempel panodiler, hvilket er en stigning på 60% i forhold til år 2008. Professor i psykiatri Merete Nordentoft udtaler, at man har forsøgt med advarsler på emballagen, ligesom på cigaretpakker, men desværre uden held. Hun mener, at man kan prøve at sætte maksimumsgrænse på, hvor mange piller man må købe som håndkøb. Mens lederen af Center for Selvmordstanker har udtalt, at det er et stadig voksende og udviklende problem, som kan løses allerede i 9. klasse, så man kan finde eleverne med selvmordstanker tidligere og undgå de mange indlagte. Og fra piller og selvmord kaster vi den røde bold over i det kulturelle hjørne for at høre om danske gymnasieelever, som lærer kinesisk. Vi har i dag besøg af Nana fra Alsum Gymnasiet i Sønderborg. Nå, Nana, du skal starte på Alsum Gymnasiet efter sommerferien, og har den fantastiske mulighed at kunne komme til at lære kinesisk. Nå, glæder du dig så? Ja, selvfølgelig glæder jeg mig. Jeg får muligheden for at lære et helt nyt sprog og udforske en ny kultur. Ja, det lyder jo skønt. Udover det, hvilke muligheder tror du så, du får for at kunne kinesisk, i stedet for at kunne for eksempel kun engelsk? Ja, altså... Nu ligger landet sådan, at vi er begyndt at handle meget mere med kineserne end med alle andre, og de overtager langsomt den økonomiske verden, og de er meget fremme videnskabeligt og teknologisk. Så jeg vil sige, at jeg synes, at det er fedt at kunne tale kinesisk, fordi så behøver man ikke at være to parter, som skal tale et fremmedsprog. Og jamen, så kan jeg jo være med der, hvor tingene sker. Ja, det har du helt ret i. Hvor gammel skal man efter din mening være, før man begynder at lære kinesisk? Ja, altså, hvis man ser på, hvordan dagens Danmark er, så starter vi i 3. klasse med at lære engelsk. Det synes jeg godt, at vi kunne starte noget før med. Så vi i 1. klasse eller børnehaveklassen begynder at lære engelsk, og så når vi kommer til 3. klasse, i stedet for at vi skal starte i gymnasiet i 1. G, jamen så starter vi i 3. klasse med at lære kinesisk. Det er meget nemmere, når du er lille og ikke har så mange ting i hovedet og lærer nye sprog. Ja, det er også rigtigt nok. Det var alt, vi havde tid til i aften, og tak til dig, Nana. Og nu skal vi videre til sporten. Der er ikke kun skidt nyt for Morten Olsen og det danske landsholdsforsvar. Efter Anders Lindegaards afbud har Daniel Agger meldt sig klar under de danske faner. Forsvarsstyrmanden fra Liverpool har haft problemer med en knæskade siden februar måned. To af hans ledbånd var flosset, og det led, der holder skinnebenet på plads, er reddet over. Men en tur til en knæspecialist i sidste uge hjalp ham meget. Specialisten sendte ham på hospitalet, hvor det ifølge Agger blev udrettet mirakler, som gjorde, at han er klar til EM-kvalifikationskampen mod Norge på næste lørdag. En kamp, Danmark skal vinde. Og fra sporten til vejret med vores egen islandske vulkan, Alda. Ja, tak til Rikke. Hver dag bliver meget skyet. Øst for Storebæltsbroen bliver det lidt slud. Og imellem 1 og 6 grader med jævnt og hård vind fra øst. Det næste bliver dog mere enstartet med skyer og vejr. Der bliver dog mulighed for noget sol, og temperaturen kan snige sig helt op på 12 grader. Så vi endelig kan sige velkommen til foråret. Vi har lige lidt tid til spørgsmål. Spørgsmål om Island og den store vulkanudbrud sidste år. Nemlig hvordan det påvirkede trafikken samt lokalbefolkningen. Generelt er vi i Island meget vant til vejr og vind. Men det er et kæmpe udbrud, som der kom fra Eyjafjallajökull, og resultatet blev, at
ca. 500 indbyggere fra Fjordliv, Æbeløv og Landager blev evakueret og fly fra og til Keflavik Lufthavn blev udsat. Indbyggerne fra de seneste områder kunne senere på aftenen flyve tilbage til deres hjem. I stedet for lukkede politiet vejen Thorsmørk, Skovart og Femtedalsbøl, som blev sidste måned den 29. marts, da det dukkede andre revner op, blev vejen lukket endnu en gang på grund af fare for jørgelfløb, som kan ske, når vulkanudbrud smelter isen. Det er da klart, at asken er farligt at indånde. Mange måtte flygte i ført masker, sikkerhedsbriller og store dragter. Nu er alt ved at blive normalt igen, og den islandske befolkning er jo ret sej. Så fra vulkaner til modverden. Ja. Her til sidst kommer der et klip som med en vært, som dummer sig på live tv. Det er afgørelsen på Australia Topmodel. Hende i den sorte kjole har lige fået at vide, at hun har vundet, og så sker det her. Oh my god, I don't know what to say right now. I'm feeling a bit sick about this. No. I'm so sorry about this. Oh my god. I don't know what to say. This was a complete accident. I'm so sorry. It's Amanda. I'm so sorry. It was fed to me wrong. Okay, oh, God. Okay. This is what happens when you have live TV, folks. I'm so sorry. It's okay. This is insane. Fine. Insane, insane, insane. It's alright. Oh, God. Ak ja, stakkels pige. Vi må håbe, hun kommer over det en dag. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Men husk nu endelig at se med i morgen, hvor der kommer et helt nyt hold nyhedsmus. Mit navn er stadig, for jeg har ikke skiftet navn i mellemtiden. Elisabeth Munk. Ni hao.